Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne hjemmesko fra Biskov. Her har vi fat i en super flot hjemmesko, lavet i rosafarvet uld og med blomster på. Den er lavet som balletudgave med elastik her foran, så den er nem lige at hoppe i for pigen, og så sidder den altså godt fast. Den har hælkappe på her, lækker blød under bunden her, og der er gummisåler, som står ordentligt fast. Hjemmeskoen rummer godt i bredden og er stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om hjemmeskoen, så spørg mig eller kig forbi.